Men mor, Ja. kan vi ikke slå en lille strik ud af det her, der som skal på vej hit? Ja, men du er min søn for helvede. Og jeg bliver simpelthen bekymret. Hvad er din mor for fanden? Det er ikke det her, det handler om. Det er mere den, at du er så autoritær. Nå, hold nu det kæft. Altså, vi er der på samme plan. Selvfølgelig er jeg autoritær. Jeg er din mor. Og jeg beklager mig at sige det, men du mangler et par kromosomer og noget grej. Men det er da ikke min fejl. Nej, det er det slet ikke. Det er ikke min fejl. Men du skal ikke lade som om du er normal. For det er du ikke. Men jeg er en part af dig. Og hvordan kan det have sig, at jeg er mindre værd end dig? Det er ikke det, at du er mindre værd end mig. Det er bare det, at du er en smule dummere end mig. Nej, men det synes jeg ikke. Det synes jeg selvfølgelig ikke. synes du ikke det. Og det har du din fulde ret til. Men det ved jeg godt. Men du er det. Det her er din subjektive opfatning af det hele. Slut at bruge ord, du ikke ved, hvad det betyder. Det hele handler om, at du er afhængig af mig. Men det er ikke sandt, mor. Fordi... Hvorfor har du boet hos mig og spist maden, og jeg har købt alt, du har? Nej, Den eneste gang, du kom med penge, var, når du solgte din røv. Og du synes så synd på dig selv. Ja, selvfølgelig. Jeg var syg. Og jeg måtte støtte dig. Ja, selvfølgelig. Jeg var din psykolog. Nå må du holde din kæft, du har aldrig været min psykolog. Det er du alt for dum til. Nej, du er fandme dummere, end jeg havde troet. Aldrig ved det her om de her ting, som du ved, som jeg ikke vil, at nogen skal vide noget om. Alt det der er bullshit, man. Så hele bodegaen ved det her ting om mig. Og det er ikke skøj for mig. Husker du dengang, du skrev ind til avisen som en stakkels lille børn, der var svigtet i barndommen og skulle fortælle hele forbandet Danmark, hvordan det var at vokse op med en mor, som drak lille af og til. Måske var det lille vanskeligt, men for fanden, men hvad tror du gjorde med mig? Hvad? Men jeg gør ikke dit navn. Ja, det gjorde det. var da en anonym historie. Nej, det gjorde du ikke. Det var da en tilfældighed, at du opdagede det hele. Det var jeg ikke. Jeg sad med morgenavisen og spiste min morgenmad og læste den artikel. Og hvem har det så signeret den? Jo, jeg. Og hvor var det? Mit navn stod over hele. Mor. Hvem andre i det her lande hedder mor? Jeg siger dig. Hele nabolaget vidste pludselig, hvem jeg var. Men der vil jeg bare sige ønske. Og vi sætter en strik over det hele der. Ja, men det vil du gerne sætte en strik over. Jeg har præget lille om dig. Det vil du ikke. Og det synes jeg er okay. Du fik tegnet dine mænd. Du klippede ud billeder af Pamela Andersen. Så du fik lov at lime på mit ansigt. Hvad? Men det der var det dit forslag. Nej, det var det ikke. Det var det. Det var slet ikke. Det var slet ikke. Det var det. Det har jeg på tegn med.
Jeg har filmet det hele. Det var jeg, som filmede det, mor. Det var mig og min kompis. Det var da mig og min kompis, der filmede det hele. Nej, jeg filmede det også. Du har da sgu en videokamera? Det har jeg. Nej. Jeg har kamera over hele lejligheden, men... En ting til. Jeg... Kanskje det er på tide, du indser, at du er en jente. At du er Jenny. Altså, vi kan lure. Du er en pige, mand. En pige? Du er en lille pige. Men det har da ingenting med det her at gøre. Jo, det har det været. Det handler om min barndom. Og hvordan du svigtede mig. Ja, selvfølgelig har jeg svigtet det. Jeg vil jo ikke engang have dig. Nej. Men mor. Ja. Hvad synes du egentlig om mig? Altså for at være ærlig, så har jeg kun godt få dig væk for længe siden. Og det har jeg sagt til dig før. Du er et uønsket barn. Og selvfølgelig har jeg svigtet dig. Du skal bare være klar i det hele taget, at jeg gad og giver mig. Du har været i vejen, siden du blev født, mand. Du har været en pain in the ass. Men jeg har også støttet dig. Nej, det har du ikke. I en vanskelig situation, som jeg kan huske. Du havde problemer, og jeg var din støtte. Ja. Lad os snakke om det her. Jamen det er jo det, vi gør, for fanden. Hvor dum er du egentlig? Ej, men mor. Ej, men nu har vi præget om det her i mange timer. Du vil jo ikke indrømme dine fejl. Jeg har indrømt, at jeg ikke ønskede dig. Jeg har indrømt, at jeg har gjort en dårlig job som mor, netop fordi jeg ikke ville have dig. Du er en skam. Jeg indrømmer det hele. Men en plads langt derinde, så har jeg en lille ærp af kærlighed til dig. Lille. Meget lille. Nej. Du skulle have kendt din far. Du skulle have kendt min far. Ja, det ved jeg godt, men måske det gjorde jeg ikke. Vi begge skulle have kendt din far. Men det gør vi ikke.